Jamen velkommen til alle sammen. Jeg hedder Mette og er forretningsudviklingschef hos Hedal Grus & Brugs, og vi har glædet os sindssygt meget til i dag. I skal vise os, at det er jer, der er fremtidens talenter, fordi I kan være med til at skabe fremtidens løsninger. Godt, så er klokken 7:30 den første aften. Vi har cirka 20 timer tilbage, og vi kan allerede mærke presset og lidt stress. Og jeg tænker på, har vi fået en god idé, eller skal vi videreudvikle på det? Skal vi brainstorme mere? Det er lige der, hvor vi er nu. Klokken den er altså lige rundet 2:02, og vi arbejder hårdt på at få det hele igennem. Og i gennemsnit har vi fået nærmest en situation hver især, så det kører. Smart Dining, hvor vi har bord, hvor selve bordet består af touchscreen, hvor folk kan få lov til at interagere med deres mad. Vi vil rigtig gerne udvikle. Vi vil gerne tage Flexcon med os. Vi vil ud af Norden, som er deres kerneområde, og så vil vi tage dem med ud i Europa. Og så vil vi udvikle et profitabelt nicheprodukt inden for denne her krematoriebranche. Det var 2 rigtig forskellige cases. Den ene handlede rigtig meget om produktinnovation, og den anden handlede rigtig meget om nye markedsinnovation, kan man kalde det. Så det var svært for panelet, tror jeg godt, jeg kan sige, at vi synes, det var. Så tillykke med andenpladsen, selvom I havde håbet på førsteplads. Så har vi udløst spændingen, fordi så kan vi alle sammen godt gætte, hvem der vandt, fordi vi står jo ikke med 3 hold her. Så kom herop, Smart Dining. Jeg hedder Mette, og jeg læser Software Engineering på 4. semester. Hej, jeg hedder Stasha, og jeg læser International Virksomhedskommunikation, og jeg er
går i gang med en special. Jeg hedder Jonas, og jeg læser datalogi på 5. år. Og jeg hedder Niels. Jeg er i gang med en kandidat i økonomi, finance and accounting, og jeg er i gang med 3. semester.